Goddag. Vi er Dansk Folkeparti. Hos Dansk Folkeparti elsker vi vores land, nemlig Danmark. Her vil vi gerne have, at vi får et bedre miljø, færre biler på vejene, så der ikke kommer lige så meget CO2-udslip. For vi elsker den. Målet for Dansk Folkepartis miljøpolitik er at forhindre, at mennesket griber ind i naturen på en måde, der forstyrrer den. Det skal sikres, at både vi og fremtidens mennesker kan leve i et sundt miljø. Vi vil derfor forhindre den globale opvarmning, og vi synes, at det er meget det, at mennesker gør på jorden, for eksempel biler og motorcykler, der har meget CO2-udslip, og at det vil vi prøve at gøre bedre. Vi vil gerne have, at naturen holder sin naturlige balance. Vi vil gerne have, at miljøet skal holde fri for stoffer, der skader mennesker og dyr. Vi ønsker at være med i EU, men vi vil ikke have, at EU skal bestemme så meget over medlemslandene. Og vi vil beholde Danmark som et suverænt land. Vi vil ikke have, at der skal laves flere love, end der er i den danske grundlov. Vi vil gerne blive ved med at være i EU, men vi vil ikke have, at EU skal bestemme mere og mere over Danmark. Det er okay, at indvandrere indvandrer til Danmark, hvis der er en grund til det, som for eksempel krig i deres land, og de ikke bare kommer for at få penge og arbejde osv. Og de tager tilbage, hvis krigen er over. Hvis de kommer til Danmark for at arbejde, skal de opføre sig ordentligt og skal kunne snakke dansk. Vi vil ikke være med til at fjerne julen og andre traditioner i skolerne, fordi nogle indvandrere har klaget over det, fordi de muslimer ikke fejrer samme ting, som vi danskere gør.